Det var en af de morgener på landet, hvor Peter ville have sovet længe. Hvis han ikke var blevet vækket af en mystisk lyd. På dage, hvor det blæste, var vinduerne i huset på landet næsten musikalske. Og hvis vinden lød godt, så føltes den endnu bedre. Den duftede også godt. Der måtte være masser af ting, en kløgtig abe kunne lade flyve ud gennem sit vindue. For eksempel tykke vintersokker. Fugle, han havde tegnet. Hans lykkemursten. Og der var endnu bedre ting nedenunder. Hvad laver du, Peter? Ja, det er en god dag at lege i vinden. Nu skal jeg lukke dig ud. Peter? Hvis du spekulerer på, hvordan en stor gul hat må ville flyve, så kender du reglerne, mester. Det er strengt forbudt at lege med den gule hat. Mor dig godt, og ryt nu op efter dig. Og blæs nu ikke væk! Peter vidste ikke, hvad han skulle sende i luften først. Men det behøvede han heller ikke. Hoppe-egeren vil helst tilbringe hele dagen med at springe rundt i træerne. Men når det er spisetid, må han derned, hvor hans ageren ligger begravet. Hej, Peter. Perfekt vejr til at se drager, hva? I forsigtig. Jeg mister kontrollen. Drageflyvning handler om kontrol. Nu skal du se, hvad jeg kan med den. Han vidste ikke, hvad en drage var, da han vågnede den morgen. Men der var intet i verden, Peter ønskede sig mere end at flyve med en drage. Beklager. Jeg kan ikke overlade kontrollen til en uerfaren storbydreng. Det er ikke så nemt, som jeg får det til at se ud. Jeg har studeret Beaufort-skalaen i 3 år. Jeg laver aldrig nogen fejl. Jeg får den aldrig ned derfra. Du er god til at klatre en storbydreng at være. Ikke en skræmme. Tak, Peter. Som belønning får du lov at prøve den.